Det var en kikset tid. Det var alt for mange farver. Jeg ville slet ikke kunne klare det. Uden telefon og ja, fodbold. Det ville jeg slet ikke kunne. Mit tøj, min telefon og ja, den sidste, den er svær. Min mor. Der hvor det var, det var meget disco. Der var det knap. Funky farver. Funky. Og så det der med lavalampen og sådan noget der. Det ved jeg ikke, jeg er ikke ved i det, men det er sgu meget sjovt. Og gør det sgu. Og det diskotek og rulleskøjter og sådan noget der. Rulleskøjter, ja. Det er rigtig sjovt. Farver og fest og glade mennesker. Vi kan ikke lide Tompin, men alle de der funky farver på trøjerne, det kører bare. Ja, jeg ved en hel del om 80'erne. Altså, man kan sige, musikken fra 80'erne, den er meget kendt stadigvæk. Altså, jeg hører også, at jeg tænder noget 80'er musik. Samtidig kan man sige, at worldwide, der er firmaer, de begynder at vokse. Der sker en stor industrialisering, og Danmark får flere udenlandske virksomheder her til landet. Altså at leve i 80'erne, det vil nok være lidt svært, når man er vant til alle de moderne ting, vi har i dag, som f.eks. smartphones og computer, der er så veludviklet på den teknologiske front, så det vil være hårdt. Altså hvis jeg skulle tage 3 ting med fra i dag, hvis jeg skulle tilbage til 80'erne, så vil jeg nok sige, at jeg har svært ved at undvære min telefon, min smartphone. Det vil være hårdt. Samtidig så tænker jeg, at mange af de opfindelser, vi har i dag, de vil være svære at undvære. Men det er svært at svare på. Der er mange ting, man ikke vil undvære, men jeg tror også, der er mange ting, man ikke tænker over, man ikke vil kunne undvære. Men jeg tror mest, at det vil være teknologiske ting, man vil tage med tilbage, fordi jeg tror, det der gør en helt stor forskel på den verden, vi har i dag, og den verden, vores forældre de havde, og ja, den verden, man levede i 80'erne. Jeg ved ikke, i hvert fald i meget farverigt tøj og med bener og sådan noget. Jeg vil i hvert fald hellere leve nu, end jeg vil leve i 80'erne. Det skulle være moderne mobiler og lommeregner, tror jeg også ville være okay, og så computer. Mega nice. Ja, det er rigtig, det er funky. Det er farverigt. Det er bare her kunne dys. Ikke så godt. Nej, jeg savner min mobil. Det er ikke godt. Jeg vil gerne.